velkommen til PvP. Der skal vi spille noget PvP, og så er jeg klar. Kan I bare føle? Vi tager ninja, og så... Fordi jeg er så ninja-agtig. Ja, et kill. Så. Nu kan jeg i hvert fald godt tænde mig og lægge den op. Jeg har en bue. Man, kæft, hvor sygt. Nå, men det må jeg klare mig med. En pil. En pil. Jeg har costume machine ninja, så jeg kan få en hen af sin yderste sigte, så gode ninja er. Nu dør han der. Jeg kommer til at dø. Jeg fik ham. Nu skal jeg noget suppe. Så. Skifte den her med suppe. Nej, det skal jeg netop ikke skifte ud. Nej. Ja. Der. Så er vi ready to rumble. Det sjoveste er faktisk, at den her er bedre. Og at det er klar på suppe, altså. Kan bruge noget suppe. Jeg tager ikke mere suppe. Det er bare klar sådan en suppe, altså. Ja. IP kommer til at være i beskrivelsen, altså. Sådan vil det bare være. Fordi man godt lide at IP i beskrivelsen. Jeg kan ikke lide at dø, men det gør jeg alligevel. Shit. Nej. Intet ting jeg gør mod mig og mine parkour ninja skills, altså. Jamen, de timer, altså. Kæft nogle noobs. Så hopper vi op her. Igen her. Rundt. Jeg er jo ninja, altså. Det er oppe i træerne. Ninjaen er skyggernes mester. Prøv at se min parkour-skid til, altså. Yes. Kæft med sådan et hyggeligt hus. Det her er min skygge. Vi skal drikke os hestefuld. Nej, kan man komme herop? No, det er jo det bare. Ja. Det er tyrene for os. Vi er tyrene. Vi er totally tyrene. Så. Det er jo helt... Det går bare ikke godt. Jamen altså, jeg kan bare snipe an herfra. Jeg var sniper, ikke? Der var også et kid, der var sniper. Så må jeg være det kid nu, altså. Oh shit! Ja, man! Jeg fik ham. You're made of shit. Bitch.
Hvor er det lækkert, hvor er det lækkert, hvor er det lækkert. Er det lækkert? Så. Ja, prøv at se her. To sekunder. Og så er vi tilbage. Jeg skal bare lige ændre tekstpack, altså. Men jeg kommer ikke til at skrive tekstpack i, hvad hedder det? Ja, i beskrivelsen. Det gider jeg ikke. Jeg er ikke så svært ud af. Vi går i krig. Parkour. Dødens parkour. Der er en der. Jeg rører dig, mand. Stille. Døde han. Hjælp. Jeg er også The Master. Ham selv. Den skal jeg ikke have. Den skal jeg ikke have. Ja, det er bare det samme. Shamsha. Nå, ja. Lige nu kører det for os, i hvert fald. Jeg tror, jeg har fået sådan... Det ved jeg ikke. 50-13. Tror jeg. Jeg er ikke sikker. I hvert fald har vi fået 4. Hvis det er. Hvis der er 13. Jeg har faktisk flere drab, end jeg er dødsfald. Det er meget sejt. Det skal være mene. Der kommer nok også noget mere inden fra Freak Out PvP. You gonna die, bitch. You gonna die. But I just need to take some soup. Jeg sagde jo, han vil dø, så... Jeg har kun én pil, men altså, den er Infinity. Jeg kan bare skyde med den 1 million gange. You're gonna die, bitch. You're gonna die. You're gonna die. Okay, jeg må væk nu. Det er min tur lige. Klar med hinanden. Ja. Bare det væk at have min suppe. Går det ned i min hemmelige grotte her, altså. Suppe. Jeg går til suppe. Jeg elsker suppe. Jeg elsker også at komme væk fra idioter. Rigtig store idioter. Jeg har i hvert fald fået flere kæder som ham, altså jeg har jeg skal bare dø nu, jeg skal dø. Tak for suppen. What are you up to? Fik den til. Men The Pro